Jeg skal bare have noget at drikke, ikke? Min? Ja, det er fint nok. Bare komme med noget at drikke, det der. Den er der fra 1950. Prøv at smag. Ja, jeg skal bare have noget at drikke. Hvad koster den? 160 kroner. Ja, Det er en god vin, det er helt ned fra 1950. Ja, jeg prøver lige. Fy for helvede, hvad er det for noget bøssevin, det der, var? Hej, det er en bøssevin, man har på lager. Det smager sgu da af bræk, mand. Jamen, jeg kan ikke fejl. Sådan noget bøssevin, mand. Hvad? Lortevin, mand. Not. Bang bang på. Den der. Head. Den head. Hector! Hector! Jeg pusser den. Hallo? Hallo? Ja. Jeg skal bruge en bil. Jamen, jeg har den helt perfekt. Altså, den er lige fornyet forhovedet, ikke? Og du kan se... Og jeg har lige pimpet døren helt vildt, altså du kan se, den er fandme nice. Ja, den kører, og hjulen, ikke? Ja, den kører. Den kører 100 mil i... Den kører 100 mil i... Altså 100 km i timen. Den kan komme op på, under et halvt sekund. Prøv, jeg skal bare have en bil, hvor meget koster den? Og den skal kunne køre. Jeg fucking jo, lige, men, den koster 100... Den koster 100 kroner. Har du det lige på dig, hva'? 100 kroner? Ja, 100 kroner. Er du sikker på, at den kan køre så? Ja. Jeg kan se bremsen. Bremsen, den er der, ikke? Jeg kan også se bremsen er der, ikke? Hvor er dækkene henne? Jamen, de er lige i bagrummet, jeg skal bare ligesom på... Bare, altså, jeg er lige i gang med pimpen. Fuldstændig. Du kan komme igen om et få dage. For helvede, jeg skal bruge en fucking bil. Nu! Politiet er efter mig, lort. Hvad? Politiet er efter? Jeg er politiet. Hvad fanden er det ikke? Hallo! Stop stille! Hey! Stop! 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 Ja, du tager bare imod dernede, John. Det kommer nu. Lige sådan der. Ja, det kommer nu. Lige hejse ned. Hallo Ole. Ja? Det er simpelthen ikke godt arbejde. Det kan jeg overhovedet ikke acceptere, ved du hvad? Det er simpelthen bare tegn på amatør. Du var fyret. Simpelthen, du var fyret. Det er mig? Ja, det er simpelthen bare det mest lortede arbejde, du nogensinde har lavet, mand. Jeg arbejder her i 30 år nu. Og ved du hvad? Det skal jeg skide på. Det går ikke. Den er kram ved, den står midt i en. Jeg er på lastbilen, du er fyret. Simpelthen, det gider jeg simpelthen ikke simpelthen længere. Du er fyret! Hvad laver du sådan der? Jeg har 24 børn på helvede, slap af. Og så har jeg 4 koner. Jeg vil skide på! Du er bare en fed røvhul, mand! Gider ikke det der mere? Jeg brødet hver dag. Og det er det, jeg skal lave her. Du har fundet et andet arbejde på det, gider jeg bare dit fucking røvhul. Du er fyret. Ja, John, jeg er klar igen. Du tager den bare her. Ja, mand. For helvede. Så laver jeg headshot igen. Så er det bare lige ace der, ikke? For helvede. Bare Cardigan, så kan ud og sove. Han har fast luftning der. Jeg er lige i gang med PSV 5 her, ikke? Hvad er det for noget? Jamen, du skal ud af noget. Hvad fanden? Jeg skrækspring med... Jeg synes, jeg har sagt, du skulle op for 5 dage siden. Hvad fanden det var? Ja, jeg skal nok tømme den. Jeg skal bare lige færdig med den her, er det ikke? Nej, det går ikke. Nej, no. Det var ikke med min. Der er en computer derovre. Nej! Jeg var ikke med fire, jeg var... Fucking luder, mand. Men jeg rådte den... Luder dig. Luder.
Andre der er en podcast. Det er... Men far kan tænke på mig, var? Er det dig? Undskyld. Ja. Undskyld. Ja? Kan jeg bare ikke... jeg skal bare have... Jeg skal lige... Ja. Ja. Jeg skal bare lige have 2 appelsiner. Nej, det kan du desværre ikke. Kun 2. Hej, appelsiner. 2 er ikke muligt. Jamen, kan jeg ikke bare få 2? Altså... Nej, det kan du ikke. Det er 5 appelsiner der for 20 kroner. Fy for fanden. Hvad koster melonen? 55 kroner. Okay, og hvad var det? Og den melon koster 50 kroner. Den melon koster 50 kroner. Der er tilbud på den her, fordi den er lidt den er meget moden. Okay, jeg skal bare have 2 appelsiner. Nej, men du kan kun købe 10. 10? 10 appelsiner. Jeg kan godt se, at der kun er... Jeg skal fucking have 2 appelsiner. Jeg kan godt se, at der kun er 9 appelsiner, men du kan kun købe 10, altså... Der er udsolgt! Jeg skal fucking have 2 appelsiner! Nej, det gør jeg ikke, mand! Fucking 2 appelsiner! Belling. Ja, Sønneke. Hej far. Står lige her, skal lige have noget spise herovre. Jeg har sådan noget hurtigt varm mad, og jeg bare lige skal få mikroen med. Jeg ved kraftigt ikke, hvor meget jeg skal have. Hvad er det for meget? Du kan spørge det, for jeg har altså noget vigtigt, jeg skal arbejde med her. Altså, jeg sidder lige med konsol her, og vinduet skal stilles. Det er bare lidt sådan noget engelsk med kartofler og så brun sovs. Jamen, du giver dem bare 30 minutter, så er de varme. 30 minutter, det er ikke for lang tid, vel? Nej, overhovedet ikke. Det er simpelthen det er lige til den smag der, du ved. Okay, tak skal du have. Det var så lidt. Farvel, Sønneke.